fungerer. Disse 4 ting, de er dem, der gør, at vi danser. Dem skal vi bruge, når vi danser. Og lige om lidt, ja, nu er jeg godt nok med få ord, men jeg vil lige sige, jeg mødte engang en, jeg tror det var en ged, men den kunne simpelthen lave de mest vildeste tricks. Nu var den godt nok også fra, Japan, jeg ved ikke, hvad det er for. Det kan godt være, det var en bjergged, jeg skal ikke kunne sige det. Den hed jo et Bent. Nå. Men dans. Jeg har danset hele mit liv, som sagt, og jeg elsker det stadigvæk. Og jeg kan bare sige til jer, Karin og Tommy, hvis I gerne vil, hvad skal man kalde det, sprede livsglæde, så skal vi mærke livet de sidste mange år, jeg har tilbage, så kom i gang! Det kan ikke gå hurtigt. Så, nu skal I høre. Hovedet, det gør sådan her. Jeg skal bare få alle sammen med sammen. Yes. Så har vi skuldrene. Tager dem alle sammen sidst sammen. Og så har vi selvfølgelig hoftepartiet, som gør sådan her. Og det skal se rigtig ud, fordi det skal se godt ud. Og det skal vi selvfølgelig alle sammen være med til. I behøver ikke stå op, det er helt jeres eget valg, men I skal i hvert fald komme med. Kom bare. Kan vi lige gøre det sammen? Nej, det er længe siden. Yes, jeg tror, at vi har de fleste med. Er alle med? Så har vi lige fyserne. Det skal være, at folk skal sidde ned, de skal kunne se alle sammen. Ellers så træder man bare op på tæerne. Du jogger uden at løfte fødderne. Korrekt. Vi har en skarp. Men vi skal herovre, kan jeg høre. Dejligt. Engagement. Øvrigt så mødte jeg en endnu skarpere analytiker, der engang går på besøg i New York. Han hed John, tror jeg nok. Han var så skarp. Jeg tror nok, han formåede at regne frem til, at et glas rødvin svarede til, at du kunne lige så godt have drukket 2 glas vand. Jeg kan ikke huske hans logik, men det passede, det sagde han. Han hed John, så det passer. Det går du ikke ind for, vel, John? Altså, personligt så elsker jeg at drikke. Der er ikke noget bedre end et glas varmt øl en kold sommerdag. Eller et glas koldt punch, måske. Hver sin tid. Okay, skal vi tage med alle sammen? Først hovedet. Yeah! Kan I mærke det? Nu fik vi det komme. Og fødderne skal også med. Ja. Jeg kan se, at I alle sammen kører den. Jeg er glimrende. Tak med jer selv. Det er fantastisk. Det er vidunderligt. Wunderbar. Ja, lige en lille bemærkning. Jeg har engang mødt en ældre dame. Hun boede i en lille hytte, sådan, jeg ved ikke, 20 kilometer fra en stor by i USA. Og det væsentligste, I skal med her, det er, at hun sagde noget voldsomt klogt til mig. Når man skal være glad, så skal man fandme være glad.